The winner, loser. Det var sjov. Taber. Fedt, han alligevel henviser til min kanal og alt muligt. Flink fyr. Men gav vide, om der så er nogen, der har været inde og kigge forbi min kanal. Holy frog, 8 nye subscribers. Du har sgu da aldrig fået 8 nye subscribers på en enkelt dag. Hvorfor siger jeg du? Jeg er mig. Ja, ja, men det er sgu da for vildt. Ja, ja. Det er sgu da også for mærkeligt, at jeg siger du. Ja, men nu står du sådan set og har en diskussion med dig selv inde i hovedet, mens du stod og var midt i en tanke om, hvor vildt det er, at du har fået blogging 8 nye subscribers i dag. Nå ja! Typisk. Så bliver jeg nødt til at takke Michaels kælder for min fremskridt. Ja, ja. Nu gør du det igen. Nu siger du igen. Du gjorde det sgu lige selv der igen. Hvad har jeg gang i? Hvad fanden var det egentlig, jeg skulle til? Jeg skulle til at øve. For fanden. Havde 178 subscribers så kort tid efter, han havde lagt den op. Hvad har jeg så nu? 294, det edder sprøjt med for vanvittigt. What? What's going on? What? Det fortsætter. Træk en stjerne ud af en smøl for Kalmar Maja. Hvad sker der? Hvor er det sprøjt? Ja. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Ja. Jeg er nødt til at finde på en 300 sub special. Det tog mig 4 uger at finde på min 200 sub special. Og så mødte jeg lige noget fremdrift. Så kom det rigtig godt. Så gik det rigtig super fedt. 2 nye subscribers dagligt. Det var perfekt. Det gav mig stadig flere uger til en 300 sub special. Så bruger jeg 48 sekunder i en animeret video. Og så bum, 60 nye subscribers. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er rent vanvid. Du har ingen idé. Du har ingenting. Intet. Hvad har du tænkt dig? Hvad er planen, Rockvi? Hvorfor bliver du ved med at tale til dig selv, som om du er en anden? Har du tjekket idéhylden? Pis! Måske en kreativ samtale med et kreativt menneske ville booste min kreativitet? Hej, Rockvi! Hey, Lennart! Hey. Jeg skal lige høre, hvad fanden lavede du til din 300 sub special? Hvad gjorde? Jamen, jeg var en chili dengang. Men det er sgu lidt, for gammeldags. Altså, jeg tænker, hvis du gør det, jamen så laver du en forældet trend, der ikke rigtig bliver brugt længere. Altså, der er jo ligesom en årsag til, at der er ikke rigtig nogen, der har set noget fra Chili Claus i rigtig lang tid. Det er en forældet trend. Hvad skal jeg så lave? Altså. Ja, det ved jeg ikke. Fint. Fint. Nå, okay, skatter. Tak for hjælpen. Jeg vil løbe igen, og tak for alt. Kys. Vi ses. Hej. Ja, skriv, hvad du finder på os ud. Kys. Kys. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Okay. Du kan gøre noget pivpopulært, ligesom Fie Larsen. Det er både nemt. Du behøver ikke at tale særlig flydende, og du behøver ikke at forberede dig. Hej vloggen! I dag der vil jeg egentlig bare takke alle, nu det hedder mine dejlige fans, alle bitches. Alle whatevers. Hold nu kæft, mand. Det er overhovedet ikke mig. Vær med at prøve at være med at være så ekstra, og så rent faktisk bare tak folk fra bunden af dit hjerte. Oprigtigt. Hej YouTube-land, og tusind tak for jeres opmærksomhed. Tusind tak for jeres subscriptions, jeres kommentarer og jeres likes. Tusind tak til
alle dem, der har klikket ind. Altså i går, der havde jeg 270 subscribers. I dag, lige nu, mens jeg optager det her, der har jeg 335. Det lyder vanvittigt at sige, fordi i går, der var jeg en 270'ers taber, og i dag, der er jeg en over 300 vinder. Og det er jo det er noget af et fremskridt. Men jeg er super taknemmelig over alle, der er kommet ind. Jeg er super taknemmelig over, at Michaels Kælder gad at have mig med i kortkrig. Jeg er super taknemmelig over alle de sprøde kommentarer, som jeg er begyndt at få. Jeg er bare glad og taknemmelig, men jeg har ikke forberedt noget. Jeg er så uforberedt, som man overhovedet kan være. Fordi at jeg som sagt har forberedt mig på noget, der skulle ske om et par uger. Det troede jeg. Det her mål ville nås om et par uger. Men det skete nu, og derfor så synes jeg også, det ville være på sin plads at lave noget til jer nu. Men jeg har ikke planlagt noget. Men jeg vil heller ikke lade jer gå tomhændet herfra. Derfor vil jeg vise jer et lille eksperiment, jeg normalt laver til mine shows. Så derfor, alle der har lyst, tag jeres arme ud foran jer, sådan her. Med tommelfingrene nedad og lillefingrene opad. Så kryds over, og så tag rigtig godt fat her. Det er vigtigt, at du låser fingrene godt sammen. Bukker du op, og tager fingrene op og rør næsen med neglene. Så løsner du og giver slip. Kunne du? Skriv i kommentarfeltet, om du kunne. Skriv i kommentarfeltet, hvis du er ny her på kanalen. Hvorfor valgte du at subscribe? Hvad gør jeg rigtigt? Fordi så kan jeg lige fortsætte med det. Tusind tak til alle YouTubere, der gider at collabe med mig. Tak til Lennart. Jeg har faktisk nogle ting planlagt i fremtiden. Der er nogle større collaborations med nogle større kanaler hen over sommeren. Der er nogle sjove overraskelser. Og med den hastighed, som min kanal har lige nu, der bliver jeg så nok nødt til allerede nu at planlægge en 400 sub special. Tusind tak. Jeg er ærligt talt rørt. Tusind tak, fordi du bruger et par minutter af din dyrebare tid på at klikke ind på at kigge på mig. Og hvis du stadig ser med, så endnu mere tak. For så har jeg rent faktisk holdt din opmærksomhed hele vejen igennem. Og det er jeg super taknemmelig over, at jeg kan. Eller at det er underholdende nok til, at du gider at blive ved med at kigge. Som du nok kan høre, så igen, nu køber jeg mig bare endnu mere watch time, visningstid. Mere. Jeg vil ikke spille mere end din dyrebare tid på ikke noget. Hvis du søger en random slutning, så kommer det.